Hej, velkommen til. Jo tak. Nu skal du høre, jeg var ude for at akvaplane i går. Hvordan kan det være? Det er simpelthen fordi, du har for lidt dækmønster på din bil. Nå. Du har meget brede dæk på, og du har kun cirka 2 mm tilbage på mønstret. Og det er for lidt, når du kører med den i regnvejr. Okay. Så jeg vil anbefale dig, at du får et tilbud på nogle nye dæk. Når du køber et dæk, er det meget vigtigt, at du får den rigtige vejledning. Og der er utrolig mange dæk på markedet, og det er meget vigtigt, at du kommer ind til en forhandler, som kan vejlede dig korrekt, og som spørger ind til, hvilken bil du har, og hvor langt du kører i den til daglig, og hvad kørselsmønster du har. Så vil dækfagmanden ret nemt og ret hurtigt kunne vejlede dig, så du får købt det rigtige dæk, som passer til bilen. Jeg har altid været i tvivl om mønstrene på et dæk. Om det gør nogen forskel, om der kun er et til min type bil, eller hvad der egentlig er forskellen på mønstrene? Det er et super godt spørgsmål, og som dækformand vil jeg lige kigge på, hvad du har på af dæk og mønster på din bil nu. Du skal helst ikke kunne mærke, at du har dækkene på. Du skal helst bare kunne sidde og nyde, at du kører i bilen. Jamen, jeg kan sige til dig, at for det første så har du noget lavprisdæk på den bil her med et forkert mønster til den her type bil. Vi skal ind og have kigget på derinde, hvad der passer til din Mercedes. Ja, er det dyrt at skifte dæk? Der er prisforskel på kvalitetsdæk kontra lavprisdæk, fordi at på kvalitetsdækket der er du sikker på at få et dæk, der er godt på alle punkter. Og 4 punkter, som er meget vigtige, det er holdbarhed, det er kabinestøj, det er bremselængde og det er aquaplaning. Og på de punkter her, der får du, hvis du køber et Bridgestone-dæk, et dæk, der er helt i top på samtlige punkter. Jamen, det lyder godt. Kan du så give mig et tilbud på nogle nye dæk, og en god pris selvfølgelig, og lige fortælle mig, hvad for nogle muligheder jeg har for at vælge? Det kan du tro. Lad os gå ind i forretningen og se, hvad vi har af gode tilbud til dig. Tak skal du have. Du vil formentlig have en levetid på et godt dæk, og det kunne være Bridgestone, der vil du have en levetid normalt på en 35-40.000 km. Og køber du lavprisdæk, så vil levetiden på dækket være markant lavere. Og dækket til din bil, til Mercedesen derude, det var Bridgestones Turanza-dæk. Det er komfortdækket. Det er det, vi anbefaler til dig, fordi at en Mercedes, det er en bil, som man ønsker at køre i, fordi der er ingen støj i den, og den skal bare flyde let og elegant hen over landevejen. Hvis du køber et godt dæk til bilen, så vil du få en meget lav kabinestøj i bilen. De fleste mennesker, der køber biler i dag, de fokuserer på, at de kører lydløst på landevejen. Og køber du et godt dæk, så vil kabinestøjen være meget lav i bilen kontra et lavprisdæk, som giver unødvendig støj i bilen til stor gene for passagererne. En anden stor forskel på et kvalitetsdæk som Bridgestone kontra et lavprisdæk er bremselængder. Og snakker vi kvalitetsdæk kontra et lavprisdæk, så bremser et kvalitetsdæk op til 30% kortere på våd vejbane end et lavprisdæk. Og det kan være forskellen på liv og død. Der er meget våde veje i efterårstiden, når vi kører i Danmark. Og har du et dæk, som ikke har den rette dræningseffekt, så vil din bil aquaplane med dig ved meget lav hastighed, og det er ubehageligt, så vil bilen snurre rundt med dig, og det kan du ikke redde dig ud af. Komfortdækket herover, og hvor du kan se, der er en lidt højere kant på det herover, det giver dig en meget mere komfortabel kørsel. Og det er de dæk, du skal vælge til Mercedesen, fordi det er en komfortbil. Jeg har valgt Bridgestone T001 Turanza til denne bilist, fordi det er et utroligt lydløst dæk at køre på. Og bilisten, som kører i Mercedes, er en krævende bilist, har købt bilen og forventer, at der er 0 kabinestøj, når de kører i en Mercedes. Bridgestone-dækket her er konstrueret til også at tage de vibrationer, som der går fra vejbanen op i dækket og videre op i kabinen på bilen. Der er dækket konstrueret til at fjerne de rystelser, som det eventuelt vil give.